problematisk for venstre hånd igen, når han kan spille sin baghånd lige ned der frem dem. Ja, der ser vi. Super tempo, han også holder her. Og der får han altså først trukket Sys ud bagved, og så bliver han stående der, når Sys kommer ind. 先试了一局，这是那这球不好，不顺手了这个球。Så er tid at spille baghånd lige ned. Han er fuldstændig Christian Sys.回摆，拉直线，肖一凡上来，拉斜线，哎呀！ 回摆高了，太高了，这球能轻巧。打中间，利用团体的决赛，是由中国队对韩国队。比赛结束。 好的。擦边了。 Game image all wins 4 games to 1. 发球。Han har altså også spillet meget over i bagsiden. Osan Yun. Og så kom det dybe i forhånd. Så er sejr til Osan Yun. 4 sæt over Tilo Bold. Men det lykkedes altså ikke for Topvold, der havde matchbold. Det lykkedes for Osan Yun. Vi har udligning til R2 i opgøret her, Martin. Og her får han jo vist, at han kan spille op med de allerbedste i verden. Og folk står